Jeg gik i Bauhaus en søndag formiddag, ville lave med hjem lidt smag. Der stod en spand så smukke, jeg faldt helt på hok. Kontekorten stod der, og jeg tænkte, nu bliver mit hjem helt mål på den simple metode. Kontekorting er nemt, du klarer det selv bekvemt. Et lag på væggen, og det spiller ud jeg helt, så det kriller på bord og plader og gulv, på trappe og bad. Det gør mig glad. Kontekorting gør det let, jeg faktisk i et væk. Kontekorting, yeah, nemt hente på Bauhaus hylde, så dit hjem får form og fylde. Guldvægge, trappe og i bad, du kan klare det selv, så ved du hvad. Kontekorting gør det selv, du bliver designer i dit eget hjem. Billigt, stærkt og nemt, det er kontekorting, der er bekvemt. Min nabo kom forbi og sagde, wow, det spiller også oven på fliser. Ja, det er kontekorting med filer, er det svært. Jeg grinede lidt, for jeg har det jo lært. Så hvis du drømmer om et fedt nyt look, så vil du med kontekorting helt falde på hug. Så tag til Bauhaus hylde, kontekorting dit hjem vil fylde. Kontekorting.